klart vores eget. Ja, enig. Mig sagde det. Hildover, hvad vil vi sige? Det er jo bare lidt gammelt, så altså, banen var egentlig fint nok. Ja, vi kan jo starte med omklædningsrummet. Ja. Vi kan ikke være derinde jo. Nej, det er faktisk rigtigt. Det er rigtigt. Den havde jeg ikke tænkt. Banen var faktisk overraskende. Men ja. Altså, udover at det bare havde regnet meget, så den var blød. Vi havde jo trænet hele ugen op til, at den skulle være knastør, og at vi ikke skulle vande banens træning. Men da vi kom derude, var det jo en tum, vi spillede på, ja. Så det var lidt... Vi troede faktisk, at banen var okay, da vi så den. Vi så plan ud, så nemmer lige på den, så er det lidt galt. Er der nogle kanter? Du har jo pakket dem alle. Nej, jeg ved ikke. Sønderjysk løber en intens kamp. Der var kampen til stregen til sidst. Det er helt til slut. De vinder også kun 2-1. De stod fint defensivt. De havde også lidt offensivt. Men jeg tror, det var dem, vi skulle kæmpe mest i hvert fald. Ja. For at få sejren. Jamen, den bedste jeg har spillet med. Han sidder ved siden af mig jo. Jeg skulle faktisk til at sige det samme. Så ja, jamen det er klart. Jeg synes klart, vi har... En rigtig dygtig spiller, som har vist sit værd her i starten af sæsonen. Jeg synes også, man kan se de kvaliteter, Abner har, når han kommer ind. Måske vi kan se det fra start, det ved vi ikke. Det er ikke os, der sætter holdet. Nej. Men jeg ved i hvert fald, at han er klar på at give den gas, når han kommer ind. Vi har. Ja, det er jo lidt et dumt spørgsmål, kan man sige. Mm. Så der må vi sige vores egne, selvfølgelig. Den er svær. Maxer, når han er med. Han er flyvende. Han har god fart. Ja. Han har god fart, men... Dimi og Kirke, de er også... Ja, vi bliver nok nødt til at tage fat i vores grækker. Ja. Han er nok den hurtigste. Hvem er det egentlig? Hvem var det sidst? Der var en, der havde helt vildt sidst. Jeg kan slet ikke huske det, faktisk. Var det Amby? Nej. Det er måske også vores grækker. Ja, der er en sjov historie. Vi har jo en telefonbøde. Ja. Og han, jeg tror, han har fået... 7 eller 8. Han fik 7 i en måned af samme bøde. Ja. Og der fik han også lige at vide af træneren, at den går sgu ikke, makker. Nej. Du kan ikke få 7 telefonbøder, så... Jeg håber, han har lært af det, men ja, vi ser. Det må vi se på, jo. Lige præcis. Hvem er den største bise? Bise, men det er i forhold til hvad? På banen. Hvem der kan gå til den? Faktisk bise. Er det det? Bise, ja, vi har jo Tobias Lauritsen. Ja, ham kalder vi faktisk bise. Ja, han kan takle igennem. Så det er jo nok, den ligger lige til venstre benet for mit vedkommende. Højre benet for mit vedkommende. Men det er lidt lige meget. Højre eller venstre, det er det. Der har vi ham her. Han sidder lige her. Faktisk så sent som i dag. kører spillerbussen ude for VB-parken. Hvor Abner han står og snakker med træneren. Og de har måske snakket i 20 minutter. Det var helt vanvittigt. Altså, jeg har jo... Jeg troede, jeg har mange venner i den her trup, men så sent som i dag vælger de at køre for mig. Og så må jeg jo køre med træneren hjem, så... Med far hjem? Jeg ved ikke om... Ja... Jeg ved ikke om den skal ligge på mig. Jeg vil nok tage fat i vores anfører. Og de kan han, også... Men det er sådan lidt far og søn. Altså, det er jo... Han kan godt blive sur på ham, men... Det bliver aldrig rigtigt. Ja. Helt. Ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Hvis han skal lægge den væk fra mig, så vil jeg nok lægge den på ham. Men det kan han ikke. Den... Etableret søn her. Hvem er det? Frøy. Ja. Jeg ved ikke, han laver ikke målene. Jeg er faktisk enig. Han har så mange assist. Han er heller ikke så højt råbende, men en rigtig, ja, rigtig god fyr og en rigtig, rigtig god spiller faktisk. Ja, det er helt, hvis man kigger... Han er vigtig. Ja. Han er vigtig for os. Hvis du kigger på nogle af de vendinger og pasninger, han laver. De vigtige. Ikke så meget de flotte... Vendinger. Ja, vendinger. De første touch nogle gange. Ja.
såret godt. Men altså ikke noget... måske jeg har... Jeg tror, jeg tager min venstre støvle på. Gør du det? Gør den højre, ja. Men ellers ikke, ikke noget. Jeg tror faktisk, jeg har hørt noget om, at Raoul han tager underbukserne omvendt på. Ja. Jeg ved ikke, om der er noget om snakken. Det er rigtigt. Jo, men det er rigtigt. Jeg har også hørt det. Jeg ved det selvfølgelig ikke. Jeg har ikke spurgt ham selv. Så ja. Det er helt sikkert ikke Dimmi. Nej. Kirke. Når han lige hopper rundt. Ja, han skal have det. Han skal have det. Han skal have det. Klart. Ja, ingen tvivl. Fuck. Det er svært at sige jo. Jeg tror, ja, vi har... Altså, nu har vi fået Brian. Og han gør det godt for os. God mad, han får lavet. Men jeg ved ikke. Den bedste kok. Nej, jeg er helt skidt. Men det er også fordi, vi gider heller ikke rigtigt, jo. Nej. Når man kommer hjem efter træning, og så ligger man lige... Vi har ikke tid til det, jo. Nej. Så... Jeg ved det faktisk ikke. Anfører. Er det det? Ej, er det ikke det? Nå. Er det ikke det? Han står jo før træning og før kamp og gør sig klar med det lange hår, så... Ja. Lidt chili og føntag og børste, det hele. Det må være ham. Ja. Vildeste. Den vildeste? Den vildeste. Er der nogen, der har på hals? Måske. Det ved jeg godt nok ikke. Jeg ved ikke. Altså ham her, han har kun én tatovering. Og det er på halsen. Jeg ved ikke, om man kan sige det for vildt. Nej, jeg ved ikke, om der har det vildeste. Ellers så har jeg har over brystet. Jeg har et skelet her. Ja, du er hurtig til at nævne dig selv jo. Nå, nej, det kender man da igen. Det er fordi, jeg tænker... fordi jeg synes ikke, Ponte, han har ikke så vilde tatoveringer. Er der nogen, der har en vild, vild tatovering? Det synes jeg ikke. Ikke noget... Nej, ikke noget, jeg har tænkt over. Forældre har en stor bolds på låret. Ja. Det ved jeg så ikke. Hvis vi skal nævne Bredel, så... ja. Der røg den. Nej, den sjoveste. Det ved jeg ikke, hvem det er. Men det er også jeg synes, forskellige måder. Asser, wow. Asser, han er også sjov. Jeg synes, der er mange, der er sjove på deres egen måde. Ja. Jeg synes, vi har en... når vi har noget efter frokost, hvor vi spiller, sådan hvem der skal rydde op. Og der synes jeg, der er en masse sjove personer. Jo, vi kan godt lide at guide hinanden op. Og den får altid lige en gang for meget, en gang for lidt i hvert fald. Jeg vil ikke pege på mig selv, selvfølgelig. Nej, det synes jeg heller ikke. Jeg snakker meget med Dramme, faktisk. Jeg synes, han er klog, men jeg vil selvfølgelig ikke sige, at han er den klogeste, fordi det vil stige ham til hovedet. Assistent. Jeg synes, igen, Ofori, han går under radaren. Han snakker ikke så meget. Nej, jeg føler, han er... Han har god input, når det er, han endelig... Når han kommer med noget, så lytter man. Det er rigtigt. Jo, det er rigtigt. Den er faktisk svær. Jeg tror, det er vores... Big 52. Jeg tror, han går en stor fremtid. Bredalus, ja. Han har haft lidt modgang. Han har haft en masse modgang, men han er også stærk. Det er han. Jo, han er der hver dag. Han arbejder hårdt, og han er godt på vej.